min film. Ude på YouTube med det samme. Når I får tid til det, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Så får vi ham lige med igen. En lille søde hund. Bølle. Så får vi ham lige med igen. Min lille søde hundevalg. Bølle. Så får vi ham lige med igen, min lille hund. Bølle. Så får vi ham lige med igen. Får lige lidt med mig. Får ham lige med igen. Lige om lidt tænder jeg for mit fjernsyn. Bare så I ved det. Så nu ved I det. Får lige lidt med mig. Sådan der. Thank you.
Og vi har lige med frække hund Bølle.